Mange dukket op. Så blev klokken 11. Hej med jer, og velkommen til. Det er jo en kort introduktion til, hvad I kan forvente, og hvad vi har af krav til jer i forhold til praktik. Og vi kommer lige en lille bitte smule ind over hovedopgaven også, fordi det hænger sådan lidt. De hører begge to til 5. semester, så hænger det en lille smule sammen. Det er ikke på nogen måde essentielt, at I går ud lige herefter og søger en hel masse. Men det er vigtigt, at vi får taget en lille smule hul på det, så I kan gå i overvejelsesmode omkring, hvad det er, I kunne tænke jer i forhold til jeres praktik. Så det er sådan en lille opstart på det. Og der bliver lidt tid til spørgsmål bagefter. Og så har vi jo vores kære Andreas siddende kl. 12 i Studiecaféen. Og han vil også meget gerne snakke om, hvordan han har løst den her problematik eller opgave med at finde en praktikplads. Det kan være, at han kan komme med nogle gode råd i forhold til det. Der kommer noget mere omkring praktik, når I er kommet i gang på 4. semester. Så det her er en introduktion, og skal ses som en introduktion. Så der er ikke noget endeligt i det her. Der kommer noget med mere fokus på noget, for eksempel ansøgningsskrivning, CV og så videre, hvordan I kan få hjælp til det. Så det her, det er sådan lige mere, hvad vi har af krav og opmærksomhedspunkter. Og så selvfølgelig, hvis der sidder nogen med spørgsmål til noget, så kan vi også tage det her. Fordi I sidder jo en stor flok, og I skal selv finde en praktikplads til starten af 5. semester. Hvis I ikke finder en praktikplads, bliver I automatisk udmeldt fra uddannelsen. Og igen, det er ikke noget, der sker bare lige sådan, hvis I ikke har en 1. januar. Der er en responstid, og vi kan selvfølgelig være i dialog undervejs. Men det er derfor også fint, vi starter lidt på det allerede nu, så vi kan få taget nogle af de her ting i opløbet, hvis der skulle vise sig at opstå problemer af den ene eller den anden art. Så det prøver vi lige at snakke om det næste stykke tid. Og her er lidt datoer. Og det er jeres 5. semester. Nu har I lige et 4. semester, der skal overstås først. Så der er lang tid til. Men mange vil gerne have lidt vished om, hvad er det egentlig, der kan komme til at ske. Så vi siger, at fra 1. januar til cirka 31.3. Der kommer lidt nærmere beregninger senere. Der hedder det praktikophold. I skal have landet en aftale senest 1. december. Og det er netop for, at vi kan, hvis der er et eller andet udfordringer eller noget, så har vi den måned, hvor der selvfølgelig også er eksamener, der er juleferie og så videre indover. Men der er lige lidt tid til at kan gøre nogle ting, hvis. Eksamen har vi fastlagt indtil videre til onsdag uge 12, og det er med forbehold det her, men det er sådan rimelig fast i forhold til, hvad I kan forvente. Selvfølgelig, når vi kommer lidt længere hen, så skal vi nok give jer en eksakt eksamenstid osv. Når det her praktikophold så er slut, så går I direkte over i den her afsluttende eksamensprojekt, HOP, hovedopgave. Og igen skal der også lidt fokus på det, inden I afslutter jeres praktik. Så der skal vi gerne have en deadline for godkendelse af problemstilling senest onsdag uge 10. Og eksamen bliver midt eller slut juni. Alt efter hvor mange I er, og hvordan det lige kommer til at gå op. Men det er sådan det, der lige er af deadlines her. Den nederste her, der er noget info i forhold til udlandsophold. Nu er der jo nogle af jer, der ikke sidder i Danmark, men i udlandet. Og der er selvfølgelig også mulighed for, at I kan tage jeres praktik der, hvor I nu sidder.
Og jeg vender lige tilbage til de forskellige praktikformer. Men vi har flere forskellige muligheder inden for UCL, også i forhold til hjælp til udlandsophold. Så det kan man klikke mere om der, hvis det skulle være interessant. Og jer, der sidder i Danmark, må selvfølgelig også gerne søge udenlandske praktikpladser. Så fra studieordningen, det er videns-, færdigheds- og kompetencemål. I forhold til praktikken handler det om at komme ud og være en del af en arbejdsplads. Det er sådan overordnet set det, der står her. I skal selvfølgelig sidde med nogle relevante opgaver, så derfor giver det mening. Det er en IT-virksomhed eller en IT-afdeling, hvor der kan være sparring til jer og læring til jer selvfølgelig. Men først og fremmest handler det om, at I også skal kunne anvende noget af det, I har haft om i undervisningen, i den problemstilling, I så kommer til at blive en del af. Ja. Og der står supplere med egen læringsmål, og det kommer vi også lidt tilbage til, når vi kommer mere i gang. Men sådan overordnet set, så skal I egentlig selv også gå ind og definere, hvad er det for nogle opgaver, I vil komme til at sidde med. Selvfølgelig kommer det til at ske i samarbejde med jeres praktiksted, hvor I bliver enige om, at det er nok noget af det her, jeg skal sidde med. Det kan være, det er noget Blazor, det kan være, det er noget database, det kan være, det er noget et eller andet. Så kan man skrive det inde i den her. Vi har selvfølgelig endnu et genialt system til at håndtere alle jeres praktikpladser. Det hedder praktikportalen. Og det er der, I skal gå ind og oprette jeres praktikplads, når I har en. I skal udfylde med selvfølgelig, hvad er det for en virksomhed, hvad er det for en kontaktperson, og så videre, så videre. Så er der et felt, der også hedder, I kan skrive ind med arbejdsopgaver. Det er ikke nødvendigt at skrive helt specifikt, hvad det er, fordi tit og ofte, og det kommer selvfølgelig også an på, om det er en lille eller en stor virksomhed, hvad det er for nogle opgaver, man kommer til. Nogle kommer ind og er en ret stor del af teamet allerede fra dag 1, og bliver hurtigt klædt på til at kunne varetage egentlig, både driftsopgaver eller udviklingsopgaver på lige fod med de andre. Nogle har et introduktionsforløb, hvor man får lov at se de forskellige afdelinger måske, og får lov at prøve en hel masse ting af i en slags sandbox, inden man kommer ud og måske prøver kræfter med noget, der er kunderettet. Og nogen er hele tiden i en sandbox-løsning, og måske med det for øje, at det skal udvikles til at kunne komme i drift senere. Men det kan man skrive lidt om, hvis man kender til det, og man kan lade det stå som sådan lidt ad hoc i forhold til, hvad der kommer til at ske. Men det er jo igen også for, at vi kan gå ind og godkende. Grunden til, at den også skal være på plads inden 1. december, er jo, at vi skal kunne gå ind og godkende og sige god for, jamen her er der en virksomhed, der vil hjælpe med at opfylde de her læringsmål. Og der vil det jo være fedt, hvis man kan se, jamen okay, I skal arbejde med nogle teknologier, som vi kan se er relevante for datamatikere. Og det handler jo hele tiden om at undgå, at I kommer til at skal lave kaffe eller feje gulv og sådan noget, fordi det er jo også, eller det kan jo være en fælde, hvis man lander et dårligt praktiksted, en dårlig praktikplads, jamen så kan der jo ske udnyttelse af jeres kompetencer og så videre og så videre. Så det er jo for at undgå, at vi kommer til det. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Det er et eksempel på egen læringsmål. Der er jo nogen, der skriver rigtig meget, jamen jeg regner med, at jeg skal det og det og det. Og der er nogen, der har skrevet noget mindre. Men igen omhandler Python og SQL, jamen så er man også nogenlunde sikker på, at man bevæger sig inden for de rammer, vi har i forhold til, hvad der er kød nok på til at kan arbejde med. Så det håber jeg også giver lidt mening. Og nu kommer vi nok til det lidt sjove. Forskellige praktikmuligheder. Det er jo sådan, nu sidder I jo
på en online uddannelse. Så hvad har I så egentlig af muligheder? I har de samme praktikmuligheder som dem, der sidder på den fysiske, og dem vil jeg så lige prøve at gennemgå her. Der er den mest almindelige, og den måske også oftest brugte, den der hedder arbejdspladspraktik. Det handler om, at I kommer ud og sidder i en virksomhed på et kontor sammen med andre, og er en del af teamet der, afdelingen osv. Det er det, de fleste de ender ud i. Det er der rigtig mange, der ønsker. Og rigtig mange af vores online-studerende ønsker det også, fordi de har siddet i 2 år online, så kunne det være rart at komme ud og møde nogen fysisk. Og det er jo nok også den, der minder mest om, hvad I kan forvente, når I er færdig uddannet. Altså en arbejdsplads fysisk. Så det er den der, der er mest brugt, kan man sige. Men der er andre muligheder. Og det er, jeg skal ikke lige huske, om det står her. Men det er jo vigtigt at sige, at det skal jo helst, altså det skal jo være et sted, hvor de kan tilbyde opgaver til jer som datamatikere. Så det er jo med den hat på, vi også ser, når vi skal godkende de her praktikvirksomheder, hvad det er, de kan tilbyde. Men der er rigtig mange forskellige. Nu står der jo, at det både kan være offentlige eller private virksomheder. Der er som sådan ikke krav om, hvor store de må være, eller hvor små de må være. Det handler om, at der kan gives faglig sparring til jer, og I kan få opnået de her læringsmål. Og det er der jo rigtig mange virksomheder, der gør. Noget af det, vi ofte ser, er, at man går ud og søger på store softwareudviklingsvirksomheder og finder dem, og får måske afslag fra dem alle sammen, eller i hvert fald, det kan også være, at de er langt væk fra der, hvor man bor, osv. osv. Men der er jo rigtig mange andre muligheder, i hvert fald hvis vi også kigger ind i den offentlige sektor, så er der jo altså regioner også, som I også har stiftet bekendtskab med. De har jo ofte en kæmpestor IT-afdeling, man kan blive en del af, som kunne være spændende. Der er jo regioner eller kommuner har jo også ofte IT-afdelinger. Alt hvad der hedder politi og sygehus og altså alle offentlige instanser har jo typisk også noget IT. Så det behøver ikke være en softwareudviklingsvirksomhed som sådan, men de skal have noget softwareudvikling inden for virksomhedens 4 vægge. Giver det mening? Jo. Godt. Der findes den, der hedder projektorienteret praktik også. Igen står der er samarbejde med en offentlig eller privat virksomhed, men der er det mere projektbaseret. Så det vil sige, der behøver der ikke nødvendigvis være en faglig kompetent sparringspartner fra virksomheden. Det ser vi så helst, at virksomheden stiller til rådighed. Det kan være, at de har brug for en eller anden løsning og har samarbejde med et konsulenthus om noget, der skal udvikles. Så noget vil man jo godt kunne komme med på, så man er med ind over det projekt og har den sparring fra konsulenthuset. Der kan være en udfordring i den her type, fordi det bliver, i hvert fald hvis man ikke får den her sparringspartner med, så kan man sidde ret alene med det og ikke vide, hvordan kommer jeg videre herfra. Og det skal vi jo selvfølgelig helst undgå. Så man kan sige, at den her projektorienterede praktik har været brugt få gange, vil jeg sige. Og det har jo typisk været, hvis det har været svært at finde en praktikplads i en af de her IT-udviklingsvirksomheder, så har man kunne tage en anden type virksomhed og lave et IT-projekt sammen. Men det kræver noget ekstra af både jer som studerende, fordi der er meget, der ligger på jeres skuldre, kan man sige, i forhold til, at virksomheden ikke stiller
sparringspartner umiddelbart til rådighed, at der ikke er nogen, I bare lige kan spørge, hvis I nu skulle sidde der hver eneste dag. Så den findes, men vi skal lige være en lille smule varsom med det, eller i hvert fald være sikre på, at vi ved, hvad vi går ind til, hvis vi vælger den her. Så er der den, der hedder virtuel praktik. Det er jo online. Den har vi også haft i brug nogle gange. Typisk har det været studerende, der sidder i udlandet, men som gerne vil i praktik i en dansk virksomhed. Så har de lavet aftaler med danske virksomheder og fået lov til at sidde i udlandet online og være på der. Det har jo så ikke været helt 100% online, fordi i hvert fald dem, jeg lige kender til, har været i Danmark i virksomheden, mødt dem og fået noget udstyr. De fleste vil selvfølgelig få udleveret en computer og få sat noget netværk op, et eller andet, så man kan tilgå nogle server, der står on-premise osv. Så der er jo selvfølgelig noget opkobling og noget udstyr, man skal være sikker på fungerer. Men igen, altså det kan være 100% online, så man lige er henne og siger hej og får noget udstyr, og så ellers sidder derhjemme. Og igen, alle de her praktikmuligheder kan jo også kombineres. Så det er jo ikke sådan, at hvis I lander en arbejdspladspraktik, at I så ikke kan aftale, at I sidder hjemme 2 dage om ugen. Det må I jo meget gerne. Det er jo bare en aftale, I laver med virksomheden. Hvad der kan komme til at fungere. Flere og flere virksomheder er jo mindet på, at alle ikke sidder 8-16 på kontoret hver eneste dag. Så der er rigtig mange steder, hvor der også er en masse fleksibilitet. Og nogen endda i forhold til også, hvis man har udenlandske kunder eller noget af den tidsforskel, der er, jamen, så kan man jo sige, jamen, så aftaler vi, at om onsdagen, så arbejder du fra 13 til 20 i stedet for 8 til 16 og sådan noget. Så der er en masse fleksibilitet i det også. Og det må I meget gerne også forhandle jer til, kan man sige. Fordi det er jo også, hvad der fungerer bedst for jer, og hvad der fungerer bedst for virksomheden. Så der går vi ikke ind og sætter deciderede krav til det. Der er den, der hedder iværksætterpraktik. Der skal I, hvis I vælger den, oprette jeres egen virksomhed, og så gå i praktik i den. Det har vi også et par eksempler på, og igen skal man være en lille smule varsom. Vi har nogle krav til, hvis man vælger at gå i praktik i egen virksomhed, hvad vi så gerne vil have opfyldt inden. Fordi hvis man gør alt det her med at oprette virksomhed, så er det jo med formål, at man vil måske arbejde, eller så er det formål, at man vil arbejde i den virksomhed, når man er færdig med sin uddannelse. Så der skal jo laves en masse forarbejde i forhold til forretningsplaner og økonomiske budgetter og det ene og det andet, som I skal være klar til at kunne stå indenfor. Så der ligger en hel masse i forhold til forarbejdet på den her type praktik. Og der ligger jo også nogle faldgrupper i den her. Fordi man kan sige, at hvis man starter nye virksomheder op, jamen så er der rigtig mange ting, som der skal styr på i forbindelse med opstart. Og det kan jo blandt andet være en hel masse markedsføring. Man skal ud og brande det her produkt, man regner med at komme med. Og det kan jo tage fokus fra det, som egentlig er meningen med jeres praktik, at I skal bruge jeres datamatiker skills og lave noget udvikling på den måde. Så der skal man også passe på, at det ikke går hen og bliver en anden type af praktik, at man kommer til at bruge alt for meget tid og krudt på noget, som egentlig ikke er jeres opgave.
Men det kan lade sig gøre, og vi har også gode eksempler på det. Yes. Og så den sidste ud af de 5, det er den, der hedder international praktik. Og det kan jo også ske på forskellige måder. Vi har også et par eksempler. Vi har faktisk ikke så mange, som jeg havde troet, vi ville have. Fordi allerede fra det første hold, der sad folk i udlandet, som gerne ville i praktik det sted, hvor de sidder. Men det har ikke kunnet lade sig gøre, fordi der er nogle andre rammer typisk. Det er jo en anden kultur i andre lande. Så typisk så har de praktiksteder sagt nej til vores praktikanter, fordi der har været noget, der ikke passede. Det kan være perioden, der ikke passer, at de måske gerne vil have de studerende længere tid. Og der kan være en masse udfordringer selvfølgelig med sprog og så videre i forhold til udenlandske virksomheder. Men vi har også eksempler på, at det lykkes at finde en udenlandsk virksomhed, hvor virksomheden så stiller nogle krav også i forhold til, hvad der kan lade sig gøre. Og som vi siger, jamen vi har de her 3 måneder, som er det, vi kan tilbyde. Vi kan ikke tilbyde et halvt år, for eksempel. Men det vi så kan gøre, er at sige, jamen man kan godt skrive hovedopgave i samme virksomhed, og så være tilknyttet virksomheden i cirka et halvt år. Men der er det også bare vigtigt, at vi får fortalt jer, at det er vigtigt, at I får fokus på at få skrevet hovedopgaven og få tid til det, så det ikke bliver, at I skal arbejde i 6 måneder i stedet for kun 3. Og så måske ikke får lavet den hovedopgave, som I gerne vil. Så der er lige nogle ting der, hvis man vælger den her internationale praktik. Det er selvfølgelig en fed oplevelse også, kunne jeg forestille mig. Og man kommer ud og er en del af det miljø, man også måske sidder i til daglig i det land, man er. Så der er en masse muligheder her også. Der er også mulighed for at få økonomisk hjælp til det. Og det link, der var på en af de første slides, der står en hel masse om udlandsophold, og vi har en karrierevejledning, der også meget gerne hjælper med udenlandsophold, og egentlig også generelt, altså sådan noget ansøgningsskrivning og CV-skrivning osv. osv. Der kommer også nogle forskellige webinarer hen over efteråret, mener jeg, hvor man kan komme på sådan et webinar og få gode råd til, hvordan man laver et godt CV eller et eller andet. Det skal selvfølgelig nok lige holde øje med og sige til, når det ligger klart. Yes. Men det var sådan lige de 5 overordnede praktikpladsmuligheder, som I har. Så har vi sat de her krav op til praktikken. Minimum 370 timer. Så en aftale svarende til 11 uger fuldtid. Der kan man måske godt regne ud, at der er 1 uge for meget, men det er simpelthen en buffer-uge, kan man sige, så vi er sikre på, at vi når de her 370 timer. Og det må være fra altså 370 timer, og så må det også godt være en smule længere. Men vi plejer at sådan holde os omkring de her 370 timer, for at vi er sikre på, at I kan få opfyldt læringsmålene. Det er muligt at tage praktik på deltid, dog maks halvdelen af tiden. Og igen, hvis man vælger en deltidspraktik, så er det selvfølgelig også jeres ansvar at få virksomheden med på den, og få lavet samme aftale som jeres medstuderende, bare med den gennemsnitlige ugentlige arbejdstid, som I kan være med på. Hvis I har en arbejdstid på 80% eller derover, det vil sige over 30 timer
så har I normal schema, kan man sige. Så kan I gennemføre 5. semester som planlagt. Det vil betyde, at I får et par uger mindre til hovedopgaven. Fordi I kan godt se, hvis I skal ramme de 370 timer, og I så kører på 30 timer, jamen så koster det jo nogle uger ekstra. Og det er jo så noget, man kan tage fra hovedopgaven. Og de fleste, hvis de vælger at skrive i samme virksomhed, så er man jo inde i mindsetet, kan man sige, på den virksomhed. Men det er bare vigtigt, at man får noget reel arbejdstid til hovedopgaven også. Så det er derfor, vi siger, at hvis man kommer under 30 timer, jamen så vil der skulle laves et særskilt forløb, og så kan I ikke blive færdige sammen med jeres medstuderende til medio eller slut juni. Så skal der laves noget særskilt forløb, og der skal vi have masser med ind over i forhold til, hvad der kan lade sig gøre der. Så det er helt klart det nemmeste for jer og for administrationen selvfølgelig at tage en fuld tid eller ned til 80%, hvis det kan lade sig gøre. Fordi så kan I følge det, der skal følges. Det er jeres eget ansvar at finde en praktikplads, og det er jeres ansvar at aftale de nærmere omstændigheder. Og det kan jo være det her med, jamen skal jeg være der? Er der mødepligt hver dag? Kan jeg arbejde hjemme? Kan jeg få en... Og igen, de her 370 timer og deltid og sådan noget, det er jo selvfølgelig set over hele forløbet. I må meget gerne arbejde 45 timer den ene uge, og så, hvad hedder det så, 32 den anden, eller sådan et eller andet. Altså, det skal jo bare udligne sig i sidste ende, så I når de 370 timer. Men hvis I ved, at jamen, jeg kan ikke et fuldtidsarbejde, jamen så er der muligheder for det også. Der skal I så bare være opmærksom på, hvad for en af de her to I vælger. Og det kan være nemt at sige, at jeg vil gerne det her, eller det lyder også rart at gå på deltid, fordi så har jeg mere tid til alt det andet, jeg også gerne vil. Men I skal bare være opmærksom på, at det koster jo noget i forhold til hovedopgaven, og også i forhold til planen for 5. semester. Så. Men det er jeres ansvar at finde, det er jeres ansvar at aftale praktikomstændighederne. Der er ingen løn, men I får SU, mens I er i praktik. Og så er der en mulighed for sådan et lille vederlag på 3300 per måned. Der er ikke ret mange virksomheder, der bruger det. Jeg tror ikke, jeg har set nogen endnu. Der har været nogle stykker, der har haft et studiejob i en virksomhed, hvor de så er kommet i praktik. Og der kan det godt være, der har været noget i forhold til det, så de ikke stopper med at få den her studiejobsløn i den periode, man er i praktik, men der har været et eller andet der. Men det er jo igen, man kan snakke med virksomheden om det og nævne, at det er en mulighed, men man kan ikke forvente at kunne få noget som helst. Hvis praktikopholdet bliver afbrudt, så bliver man udskrevet af uddannelsen, og igen, det er jo lidt ligesom det her, hvis man ikke finder en praktikplads inden 1. januar, jamen så har der er et par muligheder, vi kan gøre, men igen, hvad skyldes afbrydelsen? Fordi det kan jo være mange ting, og derfor er det jo en vurdering fra sag til sag, kan man sige, i forhold til, hvad der skal ske. Vi har haft nogen, der blev syge under praktikken, og ikke har kunne fuldføre praktikken som antaget. Så derfor har man jo så været nødt til at lave en forlængelse af studiet, og i langt de fleste tilfælde, så vil virksomhederne jo gerne være med til at tilbyde dem et nyt praktikophold, når de er klar igen. Men der kan også være andre ting i forhold til, hvis man bare lader være med at dukke op og ikke siger noget, eller
Altså, så kan det godt være, at virksomheden til sidst siger, at nu ønsker vi ikke samarbejde mere, fordi de kan simpelthen ikke stå inden for, at de opfylder læringsmålene, hvis I ikke dukker op. Så er det jo en lidt anden sag, og så er der måske ikke samme villighed til at ville tilbyde et nyt praktikophold. Så, ja. Det er jer, der skal registrere aftalen på vores fantastiske praktikportal, ucpraktikportal.dk. Den er bare dejlig. Det ved jeg, I også kommer til at synes, når I kommer ind på den. Når I har registreret aftalen, og igen, det er jo ikke nu her, det er jo om lang tid, så går jeg ind og godkender, forhåbentlig, hvis jeg kan se, okay, den her virksomhed, den her plads, det ser mega godt ud. Måske er det en, vi kender lidt til, altså praktikstedet og så videre, så får I en godkendt. Så bliver godkendelsen sendt til jeres praktikvejleder, som I selv har angivet, og så skal de også ind og godkende. Og det er sådan set den kontrakt, der så er. Der skal ikke udarbejdes noget specielt, I skal skrive under på, eller virksomheden skal skrive under på. Det hele foregår derinde og bliver holdt styr på derinde. I får efter godkendelse tildelt en underviser, en af os 5, og måske der kommer ekstra, det ved vi ikke helt, det har vi haft før i forhold til ressourcer. Men I får tildelt en underviser, som er jeres praktikvejleder, kan man sige. Der bliver noget med, at hver uge vil vi gerne have en lille kort status, så vi får jer, opdraget til at lige sådan reflektere en gang om ugen over, hvad er det egentlig? Hvad har jeg lavet i den her uge? Hvad har jeg lært af det? Hvad kan jeg bruge det til? Sådan nogle ting. Fordi når I starter, og der så går 10 uger, og hvis I først efter 10 uger sidder og tænker, hvad har jeg egentlig lært? Jamen, jeg har da leget lidt med noget blæser. Det er ikke så godt. Så det her med også at huske at dele ugerne op fra hinanden, der er det en god måde lige at skrive sådan en kort status, måske maks 5-10 linjer i forhold til, hvad I har lært, hvad I har fået ud af det, og hvad I så kan bruge det til at sende til jeres vejleder også. Det er også en hjælp til jer til praktikeksamen, hvor I så kan fortælle, jamen, progressionen i det, i forhold til, hvad I startede ud med, og hvor I sluttede henne. Og igen, det er jer, der skal sikre, at der er en praktikaftale med beskrivelse af praktikken. Og igen, mange får også en praktikaftale uden nødvendigvis 100% at kende, hvad ens arbejdsopgaver bliver i praktikken. Men man kan godt skrive noget, men man kan måske ikke skrive udpenslet i detaljer. Yes. Og vi beder jer om, når I opretter på praktikportalen, det skal vi nok også tage en gang mere, inden I når så langt. Men der skriver vi, at fordi det er jo det praktikstedet går ind og godkender den her også. Så i og med, at vi skriver det her ind i bemærkninger, så tager praktikstedet også ansvar for, at I opfylder jeres læringsmål. Så det er sådan en disclaimer, det ved jeg ikke. Altså det er jo lidt den her kontrakt også, som både I skriver under på, og virksomheden skriver under på. Yes. Og det kommer til at se sådan her ud, inde i praktikportalen. Der ligger nogle dokumenter ude på et learning. Der er en, der hedder Praktiksteder alle. Den er ikke opdateret endnu. Det kan jeg godt få gjort. Men det er alle de praktiksteder, der pt. Er godkendte ved UCL. Og hvis nogen går ind og kigger i den, så kan I jo se, at der er rigtig mange omkring Odense. Fordi det er jo dem, vi selvfølgelig har flest af. Men der er også lidt andre steder, og der kommer selvfølgelig flere hele tiden. Men det kunne jo være et fint sted at starte og se, jamen er der noget der i mit nærområde, der kunne være interessant. Et andet sted at starte er jo at tage Google Maps for eksempel og se, hvad er der egentlig
af udviklingsvirksomheder i mit nærområde, eller hvad kunne være interessant. Det kan også være, at I kender til nogle virksomheder, som I kan undersøge, om kunne det være interessant. Ja. Så er der en PDF, oprettelse af praktikplads, og det er jo, når I får landet en praktikplads og skal oprette inde på praktikportalen osv., så kan I bruge den her guide til at få oprettet jeres praktikplads. Så er der en anden PDF, styrk din praktiksøgning, og det er jo selvfølgelig inden I så får sendt noget afsted, jamen så kan man jo lige se og gennemgå, er der noget her. I skal selvfølgelig have lavet en ansøgning, I skal have lavet et CV og så videre, inden I begynder at søge. Der er et praktikfakta-ark, som er en lille flyer, som I gerne må sende med jeres ansøgning i forhold til, hvad det er, virksomhederne kan forvente. Fordi en del virksomheder ved jo godt, og tager også praktikanter, men der er også nogen, der ikke tager praktikanter, og ikke helt ved, hvad de skal sige ja eller nej til. Så der er den her der er der lidt information omkring, hvad de kan forvente, som I kan sende med. Så er der den, der hedder krav til praktik i egen virksomhed, og det er pt. De krav, som vi har stillet, eller som vi stiller, der skal være opfyldt for at gå i praktik i egen virksomhed. Og det er meget. Og det er jo simpelthen fordi, at vi vil være sikre på, at det er det, I vil. Så hvis vi kigger dem igennem og tænker, at det er da godt nok voldsomt, så er det også mange ting, vi gerne vil have. Men det er simpelthen for at give jer den bedste forudsætning for, hvis I vælger den form for praktik. Yes. Kort omkring den afsluttende eksamensopgave. Den kører fra midt-slut marts, lige efter jeres praktik, til I skal aflevere i starten af juni, typisk. Det kan godt være, at den bliver rykket lidt, og så er der eksamen cirka 2 uger efter. Det er igen de læringsmål, der står for studieordningen, og så er det jeres egen ønsker og læringsmål. Der skal være et reelt behov hos nogen. Igen, mange vælger at skrive i samme virksomhed, som I er i praktik ved. I må gerne skrive i grupper, men det er nok ikke. Måske er der nogen af jer, der finder praktikpladser samme sted, men ellers må man jo også godt vælge en virksomhed, og så lave en gruppe, og så skrive for den virksomhed. Og igen behøver virksomheden jo i hovedopgaven jo ikke at være en udviklingsvirksomhed. Det kan jo være, ligesom I har haft i mange af jeres andre eksamener, en kunde med et reelt behov, som I skal løse. Så er der mulighed for hjælp fra, så har jeg skrevet mig selv på. Ja, det kan da godt være, der er lidt hjælp at hente der, må vi se. Og igen får I også en vejleder til jeres hovedopgave. Det er ikke nødvendigvis den samme som jeres praktikvejleder, men I kan også spare med jeres praktikvejleder, inden I går over i hovedopgave-mode. Så der er selvfølgelig vejleder på hele vejen igennem, men der kan være nogle afhængigheder, der gør, at vi ikke kan tilbyde den samme vejleder til det ene og det andet. Og igen er det jeres ansvar at få brugt det vejledning, der måtte stilles til rådighed. Og det første møde skal være arrangeret af jer. Og så vil vi gerne have en beskrivelse af problemstillingen onsdag uge 10, og det er jo stadigvæk der, I er i praktik, højst sandsynligt. Men I kan selvfølgelig tage og sende den før. Og det er jo for at få lidt fokus på det, så I ikke står der, og nu har I været til praktikeksamen, I har afsluttet jeres praktik, og så går I i gang med hovedopgaven, men ved ikke helt, hvor I skal gå i gang, eller starte eller slutte. Så det er jo den der kontinuitet, vi gerne vil have lidt fokus på også. Derfor sætter vi de her deadlines.
Ja, og det er jo læringsmålene for afsluttende projekt. Det tænker jeg, I selv kan gå ind og kigge på. Det er jo endnu længere væk end praktikken lige nu, kan man sige. Så jeg synes heller ikke, jeg vil proppe for meget på jer, I skal tage stilling til. Øhm, så, og nu har jeg ikke flere slides, kan jeg se. Men jeg tænker, det jeg lige vil afslutte med, er sådan en progressionslinje, som jeg ikke har fået lavet. Den har jeg bare lige i hovedet. Men hvis I forestiller jer, nu er vi i gang med en tidslinje, og I har til slut marts, der slutter praktikken, jamen så det, I skal gå i gang med nu, er at begynde at tænke over, hvad er det for en slags praktik, jeg godt kunne tænke mig. Er det en bestemt type virksomhed? Kan jeg begynde at søge nogle virksomheder ud, der kunne være interessante? En god idé er jo at gå på nettet og se, hvad I kan finde af information om virksomheden. Ser det ud til, at der er et match mellem min personlighed og virksomhedens værdier osv. osv.? Fordi det tror jeg i hvert fald på er det vigtigste for et godt praktiksted, at der er en god kommunikation også, og en god, ja, at man deler noget af det samme i forhold til værdigrundlag og så videre og så videre. Det kan også være, at man ved, jamen jeg har måske allerede en virksomhed i baghånden, jamen så det, der skal ske derefter, eller hvis man har udvalgt nogle virksomheder, så er det jo at måske tage fat i dem, eller ikke måske, så er det at tage fat i dem og høre, og man kan måske også undersøge på nettet, om de søger nogen. Både Odense fysisk og Vejle har jo praktikstart nu her efter sommerferien, så det kan jo godt være, at I kan finde nogle opslag, der så retter sig mod start her, første i 8. Der kan I jo godt gå ind og læse om, hvad er det, de tilbyder, hvad er det, de forventer af jer som studerende eller praktikanter osv. Så for at få en idé om, hvad er det egentlig for noget, det her. Næste skridt er jo så at få lavet en ansøgning og et CV. Og den ansøgning, det kommer vi også mere tilbage til, fordi jeg tænker ikke, at der er ret mange, der er lige der nu. Men det kommer jo på et tidspunkt. Men det her med at lave en ansøgning, det kræver faktisk noget for, at man bliver valgt ud, og man ikke bare bliver smidt over i den der bunke der med, det var ikke relevant. Og en god idé er jo netop at se, hvad er det, man kan finde ud af omkring virksomheden, lære den lidt at kende, og bruge det i sin ansøgning, så man sådan målretter den mod den virksomhed, man søger. Noget af det værste, vi har set, er en mail med 20 forskellige virksomhedskontakter i tilfældet. Det var ikke engang i BCC-feltet. Og så stod der bare, håber I kan læse den her, eller et eller andet. Så var der en pdf med, hvor der stod 10 linjer, og jeg søger en praktikplads, kan I hjælpe mig? -agtigt. Der var nogle af de her virksomheder, der skrev tilbage, at den kommer overhovedet ikke i betragtning. Det var noget af det værste, de havde været udsat for, at man laver sådan en randomisering af det. Fordi hvorfor skulle jeg vælge vedkommende der, hvis hun ikke engang har givet og lige bruge lidt tid på at lave en målrettet ansøgning? Så sådan noget, det anbefaler vi bestemt ikke. Vi anbefaler, at man bruger noget tid på det, og får det målrettet, så det giver bedst mulig mening. Og igen kommer der nok også et par workshops og et par ting, vi kan sætte op i forhold til at hjælpe jer med den del. Men når I så har sendt noget ud, jamen så det næste er jo selvfølgelig at høre fra virksomhederne. Og der er mange virksomheder, der ikke svarer tilbage. Og det kan være, at de har for travlt. Det kan være, at de ikke søger nogen. Der kan være alle mulige forskellige grunde til, at man ikke hører fra virksomheden. Der må man jo godt,
være opsøgende og efter rimelig tid, og det er jo selvfølgelig en vurderingssag, og måske også en tålmodighedssag, men hvis man lige har sendt en ansøgning om aftenen, så er det nok lidt tidligt lige at ringe næste morgen kl. 8 og sige, har I fået min ansøgning? Så giv dem lige lidt tid også til at kan vende tilbage, men når der nu er gået noget tid, kan man jo godt tage fat i dem og høre, om de har modtaget ansøgningen. I gamle dage gik man jo gerne ud og på virksomheden og mødte dem og overrakte en skriftlig ansøgning. Det gør man jo ikke så meget mere. Så der kan jo også være sket noget i afsendelsen eller et eller andet, så de egentlig aldrig har modtaget den. Så det kan man jo godt lige følge op på, så man ved også, hvad man har at gøre med. En god idé er selvfølgelig også at sende ud til flere på samme tid, fordi det er sjældent, man lige får den første, man sender ud. Fordi der også er mange om budet. Så der er det en god idé. Hvis man så hører fra virksomheden, og de gerne vil have en til en samtale, jamen, så skal man jo også lige forberede sig på den. Og der er det jo en god idé igen lige at være lidt opsøgende på, hvad er det for en virksomhed, som jeg skal ud til samtale med. Og igen, de har jo set jeres ansøgning, og det I måske lægger vægt på i den, er måske noget af det, de vil prøve at spørge ind til også. Så der er det jo måske en god idé at have nogle praksisnære eksempler i forhold til, hvordan man viser, at man er tålmodig eller struktureret, eller nogle af de der ting, som er gode at have med. Og så er det jo selvfølgelig også vigtigt at møde til tiden, så man ikke kommer 5-10 minutter for sent. Fordi det giver bare et dårligt indtryk. Så sådan nogle ting, og det ved I jo sikkert godt meget af det der, men nogle gange er det fint nok lige at få det frisket op. Men det er jo så den næste fase, kan man sige, i det. Og så de 2 sidste faser er jo så det her med at få landet en aftale. Hvis der nu er gensidig glæde ved den samtale der, og man kan blive enige om, det er det her aftalen skal handle om, det er de her arbejdsopgaver, vi kan tilbyde, om det vil jeg gerne. Hvad gør vi så? Jamen så er det jo egentlig lige at få snakket aftalen igennem, i forhold til også, hvis I ønsker noget hjemmearbejde, og så videre, så videre, men så kan man jo snakke om det på det tidspunkt. Det er lidt nemmere at gøre der, end når man er startet. Det kan selvfølgelig også godt lade sig gøre, men hvis de siger, at vi har en politik, der hedder 8-4, der sidder man her på kontoret, og det kan I bare slet ikke være i, så er det jo også dumt at sige ja til det, velvidende, at det kommer aldrig til at ske. Så er det let at både skyde sig selv i foden og spilde sin egen og virksomhedens tid. Så lige lav den der forventningsafstemning. Hvad er det? Hvad er det, vi siger ja tak til? Og så er det som det sidste at oprette inde på praktikportalen og få godkendt. Og så er det bare at vente til det bliver januar, så man kan komme i praktik. Ja. Yeah. Så tror jeg fik snakket nok. Så er det spørgsmålstid. Jeg har ikke set, om der er nogen, der har skrevet noget. Der står en masse ting. Troels, ja. Og så bare, altså jeg har jo bare taget de der spørgsmål, der så eventuelt er der. Lige når Lena har svaret på Christians måske. Ja. Altså hvis man får en praktikplads, hvor man i 3 måneder laver kaffe og fejrer under bordene, så har man nok ikke opfyldt praktikmålene. Og der skal jo findes en løsning, inden der er gået 3 måneder. Typisk så vil man have et praktikmøde cirka halvvejs i forløbet med en praktikvejleder herfra, og så jeres kontaktperson i virksomheden og jer, hvor vi lige hører om, hvad er det for nogle arbejdsopgaver, I laver, hvad er det
I får ud af det, hvad det, I bliver sat til, og hvad synes virksomheden om at have både en praktikant og have jer som praktikant. Så der har man jo mulighed for at finde ud af, okay, det her, det er simpelthen kørt af sporet, eller ud af et sidespor, et eller andet. Men igen, hvis man finder ud af det undervejs, altså man er jo altid velkommen til at skrive til sin praktikvejleder, og sige, prøv at høre her, det er ikke lige, hvad jeg havde forventet, så finder vi som regel en løsning på det. Virksomhederne er jo heller ikke interesseret i at have nogen til bare at gå og fise husleje af, eller omvendt, ja, de vil rigtig gerne være med til at give den bedst mulige oplevelse, er vores erfaring. Ja, så den her med den gammeldags approach, som Lene også skriver, der er ikke ret mange, der vil have sådan noget i papirform længere. Så mange af dem har en portal til det, man skal uploade det på. Men man må jo stadigvæk gerne ringe ud, både på forhånd, inden man sender, og lave det også efterfølgende, for at lave den her opfølgning, om de har modtaget ens ansøgning. Hvornår skal vi starte med at sende ansøgninger ud? Når I synes. Og igen, der er nogen, de vil rigtig gerne have det på plads, nærmest inden de går på sommerferie. Og mange, de har sådan lidt mere, ja, lad os nu lige komme i gang med 4. semester og se på det. Jeg vil sige, hvis I begynder at sende ud allerede nu her inden sommerferien, så tænker jeg, at I rammer ind i ret mange af dem, som har start 1. august. Og rigtig mange virksomheder kan ikke svare på, om de har en praktikplads 1. januar, fordi det simpelthen er så langt ude i fremtiden. Så man behøver ikke at sende ud nu, men man kan jo sagtens lave noget indledende arbejde i at finde ud af, hvad er det for nogle virksomheder, som man egentlig får lavet en okay liste, og får lavet noget forarbejde, får lavet nogle fine ansøgninger osv., så man i princippet kan være klar til at sende ud i starten af efteråret, vil være mit bedste bud. Praktik med ønsket opstart, start januar. Så ja, I skal til eksamen på 4. semester inden jul. Så I er færdige med 4. semester, inden I går på juleferie. Yes. Så har jeg et spørgsmål, Anne. Yes. Ja. Og det kan godt være, at jeg har overset det i alt det her og sådan noget der. Men også når du siger, at vi skal afslutte vores praktik og alt det her. Det virker jo til, at der ikke er noget eksamen i det, eller noget, der skal afleveres. Det er bare, at vi skal have bare sørget for, at vi jo selvfølgelig har kørt hele vores praktikaftale igennem, ud fra de kriterier, der er i den. Og så haft de her sådan, snakke løbende med vores praktikvejleder. That's it, right? Jo, altså der bliver en aflevering i forhold til et refleksionsark. Og det der, jeg siger, der kan man tage de her små logs, man har lavet ugenligt, og stykke sammen. Og igen, altså det er egentlig sådan et inspirationsark, hvor I får puttet de ting på, som I gerne vil fremhæve fra jeres praktikforløb. Det kan være små statements i forhold til refleksioner, I har gjort. Ja, det kan være teknologier, I har brugt. Det kan være et billede af kontoret, et eller andet, der siger noget om jeres praktik. Så det er ikke en lang afhandling om det ene og det andet. Det er bare lige sådan et fakta-ark-agtigt, I skal aflevere, og det er for at blive indstillet til eksamen. Og selve eksamen er 20 minutter mundtlig, med fokus på, hvad er det, I har fået ud af jeres praktik. Så Yes. ja. Og det tror jeg heller ikke, jeg har sagt. Nej, du har bare sagt, at der var eksamen for praktikopholdet regnet med den onsdag den Ja. 12. Ja. Og det er så dejligt, at der skal være en eksamen der. Så får vi lige afsluttet praktikforløbet og får hørt jeres oplevelse med det. Ja, Costa. Ja, jeg tænkte på sådan, nu sagde du kravene til at få godkendt virksomheden, er, at den lever op til, at man laver noget i forhold til datamatikeruddannelsen.
Hvis nu man får et firma, hvor de ikke lægger særlig meget vægt på systemudviklingen i det med at lave modeller og alt sådan noget her. Hvad? Der kan du jo så gå ind med din faglighed og præge dem, tænker jeg. Det kunne jo være en god øvelse også. Altså udfordre dem lidt på, hvorfor de måske ikke gør det. Men det er jo klart, altså virksomhederne har jo forskellige fokus. Og hvis man kommer ind i... vi havde nogen nede ved Danfoss for eksempel. Og det er jo også meget altså mekanik og elektronik måske også, og så videre, og så videre. Så der er jo et andet fokus, men der skal jo være noget element af udvikling. Og så er det jo spændende at se, hvordan håndterer de så den udviklingsproces, hvis de slet ikke laver nogen af de her artefakter. Hvordan ved de så, hvad de skal i gang med at kode? Men der er jo ikke noget, I skal ikke skrive alle jeres fokusområder ind i jeres arbejdsopgaver, for eksempel. Der er også nogen, der har været ved Statsarkivet, hvor det har været meget med data og databaser og sådan noget. Så der er jo heller ikke, så er der måske noget GUI også, men det er jo rigtig meget nede i database-mode. Og nogen kommer måske ud til noget med noget AI eller machine learning, så er det jo det, der er fokusområdet. Og det er jo helt fint ikke at skrive systemudvikling på det, eller teknologi på det, for eksempel. Fordi det ligger jo lidt implicit i meget af det. Giver det mening? Ja, det var altså, fordi jeg regner med at skulle i praktik ved den arbejdsplads, jeg arbejder ved nu. Og det går rivende stærkt. Altså, vi snakker om en feature, vi udvikler, og så bliver den udviklet og implementeret med det samme. Altså, der er ikke noget med at lave diagrammer eller kasser for det på nogen måde. Det er bare sat i gang. Okay. Men er det så, altså så er det feature-driven, eller jamen, så er det jo små kunder måske så også, eller Ja, er det internt? det er et startup firma, hvor det går bare så stærkt, at vi snakker med vores kunder, og så får vi noget feedback til, hvad de gerne kunne tænke sig, og så siger min boss, implementere det her, og så går jeg bare i gang med at lave det. Ja. Altså det tænker jeg ikke, der er nogen problemer i. Så det synes jeg, der lyder spændende. Yes. Så bliver der skrevet. Kræver, at virksomheden følger lærermand. Ja. Hovedopgaven, det er en rapport i forhold til læringsmålene for hele uddannelsen. Så der vil vi jo rigtig gerne se, at I er inde over de forskellige fokusområder. I skal jo stadigvæk have et eller andet at arbejde ud fra. Men I skal lave en rapport over både processen og produktet, kan man sige. Så det bliver, jeg tror, vi plejer at sammenligne det lidt med anden semester rapporten, bare selvfølgelig med det pensum, I har haft indtil da. Yes. Er der flere spørgsmål? Flere ting? Og ellers så synes jeg, I skulle gå over i Studiecafé-kanalen til Andreas her lige om lidt og høre ham. Og han vil også meget gerne komme igen senere i forhold til, hvis I vil høre om, hvad han har gjort, eller hvad det er for en virksomhed, han har været i praktik ved, og så videre og så videre. Han har været det igennem og ved en hel masse. Ja, Lars? Sådan erfaringsmæssigt, hvilken slags virksomhed er der størst chancer for at få praktik i? Altså store, eller små, eller midt imellem, eller hvad skal man... Det er meget forskelligt. Okay. Og nu er I jo også spredt meget geografisk. Så vi har jo alle typer virksomheder. Og det er jo igen også det her med lige at
at afsøge markedet. Hvad er det, man måske selv trives bedst i? Så ved jeg godt, det ikke altid er det, der kan lade sig gøre. Men i hvert fald mange af de kæmpe store virksomheder, de har jo sådan en, altså de har jo et helt onboarding-program eller en proces, og så bliver man et tal i rækken, kan man sige, hvor hvis man for eksempel kommer ind ved en kommunes IT-afdeling, jamen, så er man måske mere en del af flere ting, og bliver udfordret på flere områder end de store virksomheder. Der er forskellige roller, alt efter om det er en lille eller stor virksomhed. Så det har også lidt at gøre med i forhold til, hvad man gerne selv vil, tror jeg. Ja, hvad man kan. Ja, men i hvert fald, Måske. hvad man gerne vil udfordres på også. Så. I skal hele tiden huske på, at de ved, at I er i praktik. Så de forventer ikke, at I er perfekte til alting. Ikke? Så det er IT for virksomheder generelt, de har som regel en rimelig realistisk tilgang til, når de ansætter nye folk. At jamen, man kender ikke de værktøjer, der skal bruges. Der er en masse ting, man ikke ved. Der er en oplæringstid. Og det ved de i endnu højere grad, når I er praktikanter, fordi der har I heller ikke erfaring med, hvordan man fungerer i en IT-virksomhed. Så lad være med at være så bange for at søge ud i noget. De er faktisk rigtig, rigtig søde normalt, når man kommer ud til dem. Og meget søde til at hjælpe en i gang også. Altså min erfaring med praktik, det er, at I kommer til at blive forbavset over, hvor meget I egentlig kan, når I først kommer ud. Det er det, vi ser gang på gang, at det er, når vi når til praktikeksamen, så er det nærmest en festdag, fordi folk er så begejstrede over, hey, vi kan faktisk noget, og vi er klar til at komme ud og være datamatikere. Så træk vejret og spring ud i det, fordi det skal nok gå. Så har jeg hørt et eller andet, eller læst et sted, at det ofte munder ud i ansættelse. Er det rigtigt? Ja, Altså hvis alt går godt, ikke? Altså selvfølgelig. Altså, jeg vil sige, det er lidt forskelligt, men lige så ofte, der er det faktisk et spørgsmål om, at praktikanten vælger at sige, det er sødt, at jeg gerne vil ansætte mig, men jeg kunne godt tænke mig også at prøve noget andet. Ikke? Så Ja. altså, det går jo begge veje. Det skal jo både være virksomheden og praktikanten, der gerne vil, før det bliver til en ansættelse. Men ja, Det er klart. rigtig mange får mulighed for ansættelse i hvert fald. Okay. Det Lene siger. Men ja, og lige en ting, jeg også lige tænkte på i forhold til, når I også vil skrive jeres ansøgning, jamen så husk også alle jeres fagligheder, og altså skriv, at I har kompetencer inden for jamen egentlig alle fokusområder, fordi det er jo netop det, I har, så det ikke bliver for snævert, når I søger, men at I egentlig har hele paletten at byde ind med. Det skal I jo også huske på. Så. Og en ting, der er godt at fremhæve, det er det her med, at I rent faktisk er i stand til også at lære nogle ting selvstændigt, at I godt kan sidde og arbejde med nogle ting selvstændigt, fordi det her med, at de føler, at nu får de en praktikant, og så skal de afsætte en, der skal sidde med praktikanten hele tiden. Hvis ikke de har haft praktikanter før, så det her med lige at lade dem vide, jamen, jeg kan faktisk godt sidde og arbejde med nogle ting, også uden jeg behøves at have en, der sidder og holder mig i hånden hele tiden. Det kan være en god ting. Og så skal I huske, når I søger, at når man ansætter folk, så er det jo ofte halvt faglighed og halvt personlighed. Og I ved ikke, hvilken type personlighed de søger efter. Så for at få et godt praktikophold, så vær tro mod jer selv. Fordi så bliver I valgt på, hvem I er, og så bliver det meget bedre, i stedet for at I bliver valgt på nogen, I tror, de gerne vil have, og så er det ikke særlig lykkeligt. Og I ved jo slet ikke, hvad det er, I kan, hvad det er, de vil have, så I risikerer at blive valgt fra på, hvis I vælger den forkerte personlighed. Ikke? Så sørg for at være tro mod jer selv.
Yes. Men det var en introduktion, og jeg er sikker på, at der kommer nogle spørgsmål, når I lige får summet lidt over det, og så hører vi selvfølgelig gerne dem. Men det var sådan lige sådan et indskud til, hvad I måske også kan gå og tænke lidt over i sommerferien, når I har en så lang sommerferie. Og lige tænke, hvad er det, jeg kunne have lyst til om lidt tid. Ja. Ja, Peter? Det er egentlig mest af alt bare, når vi nu går i gang med alt det her søgning. Inde på Discorden, der har vi lige taget og lavet en lille underforum, også til CV-portfølje hjemmeside. Det kunne måske være en fin idé sådan til feedback frem og tilbage, og den er jo fin at sende med til vedhæftet til ansøgning. Det kan man sagtens, ja. Så Ja. Tak for det. Yes. Troels? Det er måske bare en lille idé, jeg vil lufte til det her, fordi du siger i forhold til, at der kan komme spørgsmål til det her, og sådan noget, det er noget, der kan tages op igen, ikke? Kunne det være en idé, at der så inde der i ressourcerne lå lidt ligesom sådan et der Word-dokument, hvor vi kunne stille spørgsmålet, som alle kunne se, lidt ligesom vi har prøvet at sætte op med både med Region Syd eller med God Tur her, hvor det jo så er, at I ikke skal svare på samme spørgsmål flere gange, fordi det jo så er tilgængeligt i forhold til både spørgsmål og svaret fra os som studerende. Det lyder som en god idé. Ja. Kan I oprette sådan et ark? Eller skal det være os, når det er jeg tror, at det er jer, der skal oprette inde i de ressourcer der. Okay. Ligesom du har oprettet Excel-filen. Ja. Det får jeg lige kigget på. Ja. Så ser vi, om der sker noget, eller så må du lige prikke til mig igen, hvis der. Det skal jeg nok. Der kan det være, at jeg kan nå det i dag, Anja. Fedt, Lene. Ja. Yes. Men nu har vi i hvert fald fået taget hul på det. Og så håber jeg, at det har givet lidt inspiration. Helt klart. Til hvad I kan. Yes. Jamen, så må I hellere have over til Andreas. Han vil så gerne have besøg af, jeg tror. Han sidder der helt alene. Så. Tak for opslaget. Tak for mødet her. Jamen, selv tak. Godt at se jer igen. Og vi ses jo lige om lidt til eksamen også. I næste uge. Mm-hmm.